Vi vil gerne besvare og undersøge, om DK oversvømmelse af arbejdskraft fra Østeuropa. Og det seneste år er der kommet en stigning på 15% inden for østeuropæisk arbejdskraft. Den østeuropæiske arbejdskraft bliver brugt inden for rengøring, landbrug og byggeriet. Danske arbejdere bliver ramt af unfair konkurrence fra udenlandske firmaer, der snyder med skat, sikkerhed og løn. Hver fjerde østfirma er ulovlig i Danmark. Arbejdsløsheden for danske arbejdere stiger grundet det konkurrence fra udenlandske firmaer. Okay, og det næste spørgsmål det er, om er velfærdsturisme et problem? I Danmark der bliver det mere og mere attraktivt for andre lande, grundet den EU-lov, som siger, at alle EU-borgere skal være lige. Udenlandske arbejdere kommer derfor sådan til Danmark for at arbejde, da de får en mindre løn, men de får så børnepenge oveni. Ifølge vores statsminister er velfærdsturisme ikke et problem, selvom det ses en stigning i EU-borgerne, der modtager dagpenge. Der er ikke et problem endnu, men det kan der altså helt klart blive. Lars Løkke han mener, at det er et problem, fordi det optager for mange sociale ydelser. Han synes, at det er regeringen, der har lagt sig ned for EU, og han bakkes op af DF og Ø. Det næste spørgsmål er, hvad er Københavnskriterierne? De politiske kriterier. Der skal være stabile institutioner, der skal sikre demokrati, retsstat, menneskerettigheder, respekt for og beskyttelse af mindretallet. Økonomiske kriterier. Der skal være en stabil markedsøkonomi, og man skal kunne klare konkurrencepresset og markedskræfterne i EU. De juridiske kriterier. De skal kunne klare de kriterier, der følger med EU-forpligtelserne. Herunder accepteres målet om en politisk, økonomisk og monetær union. Kriterierne er en del af EU's eksterne demokratiseringsstrategi. Og så det sidste spørgsmål. Er demokratiidealerne vigtigere end landets suverænitet? Både og. EU's strategier er vigtige for at få optaget visse lande i EU, men hvis landene accepterer EU's regelsæt, mister det land sin selvbestemmelse. Dette er ikke acceptabelt, for landenes selvbestemmelse er også en vigtig del at beholde, da alle lande er forskellige. For eksempel en lov kan fungere i Tyrkiet, men ikke i Danmark og omvendt.